lidt usikker på. Den er begyndt. Sådan der. Yes, velkommen til det her. Jeg har simpelthen glædet mig helt vildt til at sætte gang i det her. Det har ventet længe på sig, men nu er vi her. Og jeg vil starte med lige at sætte scenen en lille smule i forhold til det forløb, jeg tænker, vi skal i gang med. Jeg har lavet en testgruppe i Grupperum, som er herovre, og som I alle sammen er blevet meldt ind i og gerne skulle have adgang til. Og der har jeg lavet en testmanual, som jeg tænker, det er den, vi vil notere i et levende dokument. Og jeg forestiller mig, at vi gør det, at vi simpelthen, når vi har testet nogle ting, at I så går ind og skriver herinde, meget gerne brug kommentarfunktionaliteten. Så er det nemlig nemmest at se, hvad der er jeres kommentarer, og så begynder vi at skrive ind, sådan at I simpelthen sætter en kommentar herop. Det kender I formentlig godt, at man kan. Hernede sætte kommentarer ind. Lidt lige småt for mig. Der, ny kommentar. Og skriver jeres kommentarer, fordi så er det meget nemt for mig at se, hvem der har skrevet hvad ind. Og at det, som det her det så ender med, det er, at det mere og mere bliver en manual til. Sådan her tænker vi, at det skal anvendes. Og det er jo fordi, at testen skal føre frem til, at vi kan lave en indstilling til nogle besluttende fora, på hvordan foreslår vi, at salgsmodulet tages i anvendelse i serien. Det er I meget velkommen til at komme med spørgsmål til, men det er i hvert fald den måde, jeg lige vil foretrække, at vi arbejder på. Så er det jo sådan, at vi har gjort det, at vi har givet jer en sikkerhedsrolle. Hvad især, det vil sige, at I kan noget, som ingen andre kan, og det er jo altid dejligt. Det I kan, det er, at I kan gå ind i salgsmodulet, og I har forhåbentlig været derinde og kigge, men I vil til forskel fra alle andre, så er den knap heroppe aktiveret. Det vil sige, at I har mulighed for at oprette et nyt kundeemne. Hvad kan den? I har mulighed for at oprette en ny salgsmodul, eller salgsmulighed, og man kan jo eskalere kundeemner. Når de er gemt, så kan man gøre dem til salgsmuligheder, så kan man gøre dem til ordre osv. Og det er jo hele det med at finde ud af, hvordan vil det her kunne understøtte vores arbejde med salg i DGI. Og det er det, som vi skal finde ud af på den gode måde. Hvad skal vi med prislister? Hvordan skal det fungere? Sådan nogle ting. Og det er egentlig det, jeg vil sige her fra starten af. Så vil jeg rigtig gerne høre de af jer, der har haft tid til at være inde og kigge og gøre noget og har gjort nogle tanker og erfaringer om, hvad tænker I omkring produkter? Lige nu, vi prøvede det en lille smule til, eller Peter Bennesen prøvede det en lille smule til, lige da vi fik CRM i forhold til noget strategi 2015, men det er aldrig rigtig blevet anvendt. Hvad er jeres tanker omkring listen af produkter? Og I skyder bare, slår bare mikrofonen på og springer ind. Hvis jeg må starte med lige at sige baggrunden for, at jeg synes, det var en god idé også at komme i gang. Ja. Så er det jo helt konkret, at vi her i Storkøbenhavn har en ønske om at arbejde struktureret med vores salg. Ja. Hvor man kan sige, at lige nu så er det jo den enkelte konsulent, der sidder og ligesom håndterer sin kontakt udadtil, eller den enkelte projektleder, og det er ligesom dem, der står for deres salg sådan på egen hånd. Men hvis vi sådan ligesom skal angribe det lidt mere med specielle kampagner, hvor vi vælger et antal produkter, 2-3 produkter ud, og vi siger, okay, det næste halve år, der går vi målrettet efter at se, om det produkt her, det er noget, vi kan komme godt afsted med. Jamen så er det jo fedt, hvis CRM kan understøtte det. Og sådan, så det bliver gennemsigtigt for alle mulige andre, hvad man har succes med at få ud over disken, og sådan, så det bliver lidt mere ensrettet måske. Så det er ikke kun, at den konsulenten i badminton, der kan sælge foreningsudviklingsforløb til badmintonklubberne, men alle på kontoret i virkeligheden er i stand til at skabe kontakt og sidde med adgang til det materiale og det viden, der skal til for ligesom at formidle det, der kan blive til salg. Og med den hat på, så i forhold til produkter, så spørger du så, hvilke produkter og produkttyper, der er relevante for os. Ja. Det afhænger jo en lille smule af, hvad det er, vi gerne vil sælge i den kommende kampagneperiode.
Så kan du sige lidt mere om, fordi jeg er lidt i tvivl om produkttyper. Jeg kan huske, hvad jeg har klikket rundt i. Når du opretter et produkt her, hvis jeg opretter et nyt produkt, så er der jo lagt op til, at et produkttype, det kan være en vare, det kan være nogle afgifter, det kan være nogle tjenester, det kan være nogle gebyrer. Men det kan jo godt være, her tænker jeg, at der skal vi måske tænke lidt mere upfront og sige, at vi har varer, vi har tjenesteydelser. Det andet, det ved jeg ikke, hvad det skal bruges til, og om vi skal bruge det. Men jeg tænker, at noget af det, som vi ved afprøvningen kan finde ud af, det er, har vi nogle typer af produkter, som det vil give fuldstændig god mening at bruge. Og det kan også hænge en lille smule sammen med den udredning af momsvilkår, de kommer på, fordi det kan godt være, at man kan sige, at der er nogle produkter, der skal moms på, og der er nogle, der ikke skal. Altså, der er for eksempelvis ikke moms på undervisning, men der er muligvis på nogle typer af konsulentydelser eller sådan noget i den stil. At vi så skal kunne skille det lidt ad i nogle produkttyper. Det er en af de ting, som jeg tænker, det vil lige nok vide mere om. Udgangspunkt, så er jeg mindre interesseret i integration med økonomisystemet. Fordi hvis ikke håndteringen af salg i CRM er super godt, så er det lidt lige meget, om det kan kommunikere med økonomi. Så jeg synes, det er en fin rækkefølge, du har valgt med, at vi ligesom prøver at starte op, selvom det andet ikke er hæftet på. Ja. Fordi det er sådan lidt, hvis ikke det her det fungerer, jamen så... Hvad så? Er det et dårligt tidspunkt, eller passer det? Okay. Så vil jeg godt byde ind med en kommentar. Ja. Det er mest i forhold til, at for mit vedkommende, eller for Fyns vedkommende, der er vi mest interesseret i at få det til at virke til, at når vi skal skrive fakturer, jamen, så kan det foregå henfra og over i Axapta. Ja. Altså sådan, så der er flere, der selv kan gå ind og lave deres fakturering, og så vi ikke behøver ind i regnskabssystemet for at lave en faktura. Ja. Så vi kan nøjes med at være i CRM, som det også var planen dengang, vi fik vores nye regnskabssystem. Den del med salg, hvis jeg lige må sige det, kommentere på det, så tænker jeg, at det er nok den sidste del, der kommer på. Altså ønsket er velbekendt, og vi skal bestemt også forberede os på det. Men der er rigtig meget kompleksitet i at bygge den overførsel af en ordre til Axapta, fordi der skal man blandt andet have helt styr på, hvordan skal momsen håndteres og sådan nogle ting der. Så det er ikke noget, vi kommer til at gøre, før vi føler os sikre på, at alt det, der foregår før ordren, også understøttes, som Martin siger, rigtig godt af CM. Men jeg tænker, at det vi kunne gøre, indtil vi bygger det, og en anden ting er, at vi kommer heller ikke til at bygge det, før vi har opgraderet til den nye CM-version. Fordi så kommer vi til at bygge det om igen alligevel. Ja. Så indtil vi... hvem er det? Der er altså en, der snakker meget højt. Er det dig, Jesper? Eller er det Jesper, vi kan høre via dig, Estrid? Det var rart. Indtil at vi kan bygge den integration, så kan vi gøre det, at vi tager data fra ordren og putter i en mail og sender til en person, som så skal putte det ind i vores Axapta. Det er selvfølgelig en nødløsning, men det er dog en løsning. Eller... Ja, nu bliver jeg nødt til at åbne igen for at kunne sige noget. Ja. Det er en løsning, og jeg er helt med på, at det med Axapta, det er først, når det kommer, at det kan lade sig gøre. Altså, det er jeg helt med på, men jeg tænker også det der med at få det lavet ind i CRM, og så kan vi få en mail ud. Så kan man lige så godt få den mail direkte fra en konsulent. Altså, medmindre vi selvfølgelig skal begynde at bruge salgsmuligheder og så videre, som umiddelbart lige nu har vi ikke det store behov for, men det kan jo være, at når vi ser, hvad det kan, at det så godt kan være, at der viser sig at noget, vi kan bruge det til. Ja. Det er i hvert fald det er noget af det, som jeg synes, vi skal have udforsket. Det er, hvor er I andre henne i forhold til det med at kunne registrere en meget tidlig kontakt ind og sige, her er faktisk en salgsmulighed. Her er en mulighed for at gøre noget, men også at gøre det at pege på noget, hvad skal man sige, på en ordre, på et produkt, på noget og ja. Må jeg byde ind? Ja. Ja, det er Louise fra Storstrømmen, og jeg
sidder primært kun med salg, og lige præcis den i forhold til salgsmuligheder, synes jeg kunne give rigtig god mening, at jeg tidligt kan oprette nogle salgsmuligheder, som jeg så dels altså har et godt overblik over og kan tage frem, når der er nyt. Det synes jeg i hvert fald er rigtig relevant. Og så har jeg også lidt i forhold til kundeemner. Sådan som jeg forstår det her, så skal vi selv ind og oprette et kundeemne. Er det rigtigt forstået? Ja. Så det bliver ikke noget med, at vi kan hente data fra CVR eller andre og trække emner ind. For eksempel nu skal jeg til at sidde og arbejde med virksomheder. Og kunne godt tænke mig, i stedet for at jeg sidder og søger på Google eller CVR selv eller andet, at jeg så kunne hente kunder inden for et vist segment ind via kundeemner. Det synes jeg kunne give god mening i hvert fald. Jeg ved ikke, om det er muligt. Interessant mulighed. Jo, alt er jo muligt, kan man sige. Ja. Og det tror jeg da bestemt, der er nogen, eller det ved jeg, der er nogle CRM-brugere, som gør. Henter deres potentielle kunder ind fra ja, altså jeg sammenligner rigtig meget med... jeg har været rigtig mange år i telebranchen, og kan ikke lade være med at sammenligne det her, fordi det er jo noget lignende det samme system, hvor at jeg, altså emnerne kom til mig med CVR-nummer og kontaktoplysninger. Altså jeg bruger rigtig lang tid på at sidde og undersøge kunden, inden jeg ringer op, finde ud af, hvem er de, og hvad laver de, og altså... Ja, altså det bliver lidt nørdet på nogle områder, men sådan et system kan bare meget mere, end man måske lige... ja, men vi har set, jeg har set det for nylig ude hos Sydenergi i Esbjerg. De har den samme, de sælger jo energiløsninger og så videre til virksomheder, og der henter de netop fra, og jeg kan ikke huske om det, jeg tror det må være CVR fra virksomhedsregistret. Ja, lige præcis. Jeg tror det går igennem en leverandør, men det er faktisk muligt. Vi har... Den samme år, at vi har rigtig mange skoler og institutioner oprettet, men vi har ikke nogen forbindelse over til det, der hedder institutionsregisteret, som ligger i Undervisningsministeriet. Men de holder faktisk styr på, hvilke skoler og institutioner der er, og der opdateres 400 gange om året. Altså 400 gange, vi tænker jo, en skole det er bare nogle mursten, men det er faktisk 400 gange om året, at skoler skifter tilhørsforhold, eller bliver slået sammen, eller bliver opdelt, eller bliver til en friskole, eller alt muligt andet. Lige nok det. Og der kunne det også være relevant, ja. Jamen det kunne det være nemlig, at ville gøre arbejdet meget nemmere. Ja. Og også at man har et fuldstændig klart overblik over, altså hvad er der aktuelt lige nu, og hvem er det, jeg skal kontakte nu. Og også nogle af de der regler i forhold til dem, altså eller sådan nogle regler, jeg sætter for mig selv, er sådan noget med, at jeg ikke skal kontakte dem for tit. Altså man skal heller ikke blive for ihærdig. Så det der med, at man lige har den der naturlige pause mellem sin kald til skolerne, institutionerne og nu til virksomhederne, ikke? Jo. Altså jeg tænker jo også, at vores strategiske salgsarbejde ud til foreningerne, hvor vi bliver mere skarpe på at tage alle de foreninger, som er røde, og som måske er store, og som måske har en bestemt natur, som gør, at det vil være helt oplagt, at de får en kontakt med det ene eller det andet eller det tredje, og få en systematisk registrering på det. Det gør vi jo ikke i dag, mig bekendt. Registrere et telefonopkald. Jeg tror, nogen af jer gør, men jeg tænker ikke, at det fører til andet end at man, hvis der bliver en salgsmulighed ud af den telefonkontakt, at man så selv forfølger den, og hvis den ikke, altså hvis ikke man selv er der mere, at så bliver den glemt. Det tror jeg rigtigt. Altså vi registrerer vores kald hernede i Storstrømmen, og det er for at påvirke aktiviteterne, så de kan skifte farve, ikke? Men det er jo også det vi ser netop, at nu får vi nogle medarbejdere ind i strømmen. Jeg skal lige snakke og skrive på en gang. Nogle medarbejdere ind, som kommer fra sælgende virksomheder andre steder, og derfor er der et helt andet fokus på de muligheder og en anden kendthed med de muligheder, der er for at lave en salgspipeline. Ja, og pipeline er jo netop et godt ord. Altså det er jo lige præcis det skal være. Det skal være en pipeline, så vi kan gå ind og hente emnerne. Det er jo både dem, vi kender og dem, vi ikke kender, fordi DGI har jo alle de år, jeg har været med, i hvert fald haft enormt mange gode produkter, som man nærmest ikke kunne forære væk. Og vi håber jo på primært faktisk at øge vores salg i anførselstegn, men det er det jo til vores kunder i anførselstegn, som jo er foreninger,
ved at gøre det mere struktureret og mere, sådan så man kan følge med i, hvad hinanden laver på den gode måde. Altså så hvis en konsulent har skabt en kontakt og en interesse for et produkt, jamen så kan sekretariatet sådan set køre resten af det i hus. Fordi der ligger det salgsmateriale, der skal bruges, der ligger prisoversigt, der ligger alle de der ting. Når jeg siger salgspipeline, så tænker jeg, at I forhåbentlig igennem jeres kurs og uddannelse i salg har fået præsenteret den her trakt, kan man sige, hvor man ser, hvad har vi af åbne salgsmuligheder, hvad har vi af ordre. I virkeligheden så burde der jo ligge nogle ordre hernede i bunden af dem, og man kan faktisk se værdien af de forskellige ting, som giver sådan et visuelt billede af, at det er vigtigt at have rigtig mange åbne salgsmuligheder, som så bliver til ordre, og i virkeligheden så kan den jo starte med kundeemner, som man har fundet, som ligger øverst, og så man kan sætte en økonomi på, hvor meget forventer vi egentlig af det her salg, og hvor meget tror vi, der bliver til ordre, og jo mere jo mere traktformen den er, jo mindre godt går det, fordi den her, den er jo rigtig ringe. Der er jo ikke noget som helst det her, der er blevet til ordre, så jo bedre den skal være, så skal den i virkeligheden være mere lige i trakten. Og det er jo sådan noget standardunderstøttelse, der er, når vi begynder at lave, oprette nogle kundeemner, oprette nogle salgsmuligheder, oprette nogle ordre, at vi så vil kunne se det flow i det, der hedder en pipeline. Og det ligger jo fuldstændig på standard, og det er jo det, jeg har tænkt i hvert fald, at det bør vi da kunne udnytte fornuftigt. En salgsmulighed, der er en del ekstra felter, men en salgsmulighed, man finder den der potentielle kunde, som jo normalt vil bare være det, vi kalder en gruppe. I vores oversættelse af CRM-standardværktøj, der har vi oversat kunder til grupper og bruger gruppeposten som det, der er kunder. Så derfor, så når du siger institutioner og virksomheder osv., så er det jo det. Men vi gør jo bare det i dag, at vi opretter også grupper, før at de er blevet, altså før en forening er blevet til en forening, så opretter vi den, og så sætter vi jo bare et flueben i det felt, som vi har, der hedder, at den er under oprettelse. Og derfor er jeg i tvivl om vi skal oprette salgs- eller kundeemner som kundeemne, for senere hen at lave dem om til grupper, eller om vi skal vælge at oprette dem som en gruppe, som er under opbygning. Men det kan man jo lege lidt med. Men når man opretter en salgsmulighed, så går man ind og peger på den prisliste, og det er så også et af mine spørgsmål. Tænker I, at der skal være en prisliste til hver landsdelsforening for eksempel? Man kan jo oprette sine egne prisliste elementer. Jeg tænker, det vil give god mening for overskuelighedens skyld, for I sælger jo ikke nødvendigvis det samme, og i særdeleshed her i en test, at man prøver af med nogle få prisliste elementer, som man har, man kan sælge. Og så går man ind og angiver, hvad forventningen er til den salgsmulighed, man har, og så kan man lave dashboards ud fra det. Jeg tænker også bare, at vi opretter vores egen. Ja, det synes jeg også. Okay. Helt klart være vores egen. Ja. Men det er igen her, hvor jeg synes, at det giver god mening, at vi kan trække emnerne ind, fordi jeg synes, og det er bare mig, men jeg synes det der med, at man skal, altså nu ved jeg godt, mange af vores skoler er måske oprettet i grupper i forvejen, men det der med, at når man opsøger nye, at man hele tiden skal huske og sørge for, at de nu er oprettet i en gruppe, for at man så dermed kan gå ind og lave en salgsmulighed. Altså det gør bare arbejdet en lille smule mere besværligt, frem for at hvis de lå der i forvejen, og man kan trække emnet ind, uden at skal ind og oprette noget i forvejen. Også fordi så har man netop de rigtige informationer. Men jeg har ikke nogen fornemmelse af, hvor stor en andel af salget, som er rettet imod foreninger, som vi har i forvejen, imod skoler, som vi også langt hen ad vejen har i forvejen, og ellers i hvert fald ikke, det er ikke så mange, vi mangler, enten at det kunne vi få. Man kan sige, hvis vi skal lave en import af skoler, så vil det jo være noget, vi vil have snakket med Dansk Skoleidræt om at medfinansiere, fordi de må jo have en klar interesse i det samme. Men hvor stor en del af vores salg der er målrettet mod virksomheder, hvor det vil give mening, at man henter fra virksomhedsregistret. Det ved jeg ikke. Det har jeg ingen fornemmelse af. Nej, det er jo også nok igen fra landsdel til landsdel. Altså, at nu har vi jo valgt, at det er et område, vi skal fokusere på, og vi skal prøve at se, om vi kan skabe noget kontakt derude. Ikke? Så det er jo bare i mit tilfælde lige nu og her, at jeg synes, det kunne være relevant. Det er jo ikke sikkert, at det er relevant for andre. Men i høj grad både skoler og institutioner, synes jeg i hvert fald, skulle kunne hentes direkte ind.
Må jeg byde ind med lidt omkring virksomheder fra Storkøbenhavn? Yes, endelig, ja. Yes. Fordi vi har jo arbejdet med det her i en 5 års tid, og har jo faktisk rigtig god kundeportefølje i forhold til virksomheder, og sælger en del den vej. Og altså, vi er inde på det helt rigtige, det her med, at vi skal kunne fornemme trakten, men også det her med, at vi skal kunne trække nogle data på, hvor er vores hit rate, hvad er det, der virker, hvad er det, der ikke virker. For mig er det måske det her med at kunne trække fra CRM. Vi bruger en phoner, der helt systematisk ringer ud til virksomheder, og så sælger leads ind til mig. Så det vil selvfølgelig være fint, hvis vi kan trække, men det er ikke det, der vil have den allerstørste værdi. Det er mere, at jeg ligesom kan oprette de leads, jeg nu engang har, og dem jeg er godt i gang med, de faste kunder vi har, og så kunne holde styr på, hvordan er det, altså simpelthen kunne holde trit med alle de her data, der er, og prislister vil også give rigtig god mening, for det er sådan noget, jeg altid sidder og kigger rundt efter, eller kører mine egne Excel-ark. Så hele systematikken giver rigtig, rigtig god mening, og som vi også har været inde på, så det her med økonomien kommer lidt i anden række, det vil også være fantastisk, men systematikken og overblikket, både i forhold til både virksomheder, foreninger, skoler og så videre, vil være guld værd. Okay. Det er godt, det var gode første input. Så tænker jeg, at vi skal tage en runde på, hvordan I kunne komme i gang med at teste det af. Fordi jeg synes jo, det vil give mening, at vi prøver det af nu over en periode. Jeg vil foreslå, at vi laver et ugenligt statusmøde som det her, og så får jeres erfaringer ind. Og jeg ved, at nogle af jer er måske klar og sultne til at gå i gang med det samme, vi har lagt røret her, og andre tænker, men det skal vi måske sådan lige finde ud af, finde den rigtige lejlighed, eller overveje lidt at gøre det. Og det er jo ikke sådan, altså vi tester det jo i live, så det I registrerer, det går jo lige ned i vores live løsning, fordi vi ikke overhovedet koder noget om. Og så tænker jeg, at når I opdager, her er der nogle felter, det her felt, det er altså, det synes vi er overflødigt, eller den her pikliste, der kunne vi godt bruge lige præcis de her typer, eller noget andet, at I så melder det ind i dokumentet her. Men om I vil vælge at sige, nu prøver vi at lave en smal test på for eksempel på virksomhedsområdet, eller på skoleområdet, eller på nogle få udvalgte foreninger, eller hvordan I vil gøre det, det må I sådan set selv om, men jeg tænker, at det er vigtigt, at vi kommer rundt af nogle forskellige hjørner. Derfor også rigtig fint, at der er 3 landsdele med. Jeg har lige et spørgsmål. Jeg var ikke lige med det første møde, så jeg ved ikke, om det er sagt, men vi registrerer faktisk telefonopkald og sådan nogle ting. Bliver det trukket fra det eksisterende CRM ind i det her, eller skal Altså, telefonopkaldene bliver jo registreret derinde, og hvordan vi så vælger at binde det sammen, det kan man jo sådan set selv vælge. The house. Du må ikke stille nogle svære spørgsmål. Vi skal lige, jeg kan også godt høre jer. Jeg tabte min internetforbindelse. Jeg sidder herhjemme, og der sker indimellem, at der er nogen, der graver vores kabler over, eller hvad fanden det er. Lad os lige vende tilbage. Hvem var det, der spurgte? Var det Rebecca, eller var det en anden? Det var mig, der spurgte. Yes. Hvad var det, jeg spurgte om? Jeg spurgte om, i forhold til det her med test. Fordi vi registrerer jo, eller jeg gør telefonopkald og prøver at skabe den her historik inde på kunder og leads stamkort. Ja. Kan det trækkes ind, eller skal det tastes ind i forhold til at lave og starte det her op? Altså, det lægges, det registreres jo, som det gør i systemet, men hvor vil du have det trukket hen? Jamen fra stamkort i CRM. Ja. Altså virksomhedernes stamkort, vores eksisterende kunder eller kundeemner eller leads. Ja, altså det her salgsmodul, det er jo CRM. Så det er jo ikke noget med, at det skal ligge andre steder. Det er jo, nej, men den historik, der så ligger gemt på, den eksisterer allerede inde i. Ja, fint. Jamen, super. Det gør den.
Altså, der er måske mere, hvad skal man sige, hernede, der er jeg mere usikker på, hvordan det virker, at du kan jo i forbindelse med, at du har fået en salgsmulighed, så kan du angive her, hvor kom den fra? Hvad var årsagen til den? Var det en kampagne, hvor vi ringede folk op, eller er det nogle svar, der er kommet tilbage fra et survey, for eksempel, på folk, som gerne ville have, eller hvad er det? Sådan nogle ting. Og det er noget af det, jeg tænker, det skal testes. Det skal afprøvning vise. Ja. Nå ja, som Louise skriver, at vi har sort skærm alle sammen. Nå for sådan. Ja, det var jo nok, fordi jeg tabte min netforbindelse. Hjalp det? Nej. Ikke hos mig. Jo, nu sker noget. Yes, du skal nok selv sige ja til den. Yes. Ja. Nej, det jeg siger, det er, når man går ind på en salgsmulighed, så er der jo hernede nogle forskellige muligheder for at registrere kilden til, altså hvor kom det ind fra henne, og det ved jeg ikke helt, om det binder sammen til, altså telefonopkald, men altså telefonopkaldene registreres jo inde på gruppen, altså på kunden. Og noget af det, vi kan se, der kommer i 2016, det er jo en meget tættere integration med vores telefoni, som der jo er i dag, men sådan at du faktisk, altså at der bliver bedre mulighed for at direkte herinde og kalde kunden op, og så registrere opkaldet som en del af det, imens man gør det. Ja. Jeg har også lige et spørgsmål i forhold til registrering, fordi lige nu så taster jeg for eksempel ikke ind hver gang jeg har ringet til en kunde. Det har jeg registreret et andet sted, fordi jeg er lidt nervøs for, at CRM, når man går ind på grupper og vælger, nu mine kunder er jo så kun foreningerne, hvis jeg så vælger foreningen og så aktiviteter, hvad der har været, så bliver det bare rigtig hurtigt for mig en stor rodebunke. Så jeg prøver at kun registrere det, der virkelig, altså det der giver mening at registrere. Ikke at jeg har ringet 8 gange til kunden, og det er spildt, så har jeg ikke registreret det 8 gange, men så kan jeg samle det sammen og sige, at jeg kan ikke få fat i den her kunde, eller et eller andet, ikke? Men jeg kunne godt tænke mig, at der på en eller anden måde, om det så kommer til at ligge ind under salgsmodulet, eller om det kommer til at ligge inde, når man klikker ind på selve grupper, og så vælger sin forening, at der på en eller anden måde kunne være noget struktur i, hvordan man finder ud af, hvad der har været af aktivitet. Det ved jeg ikke, om det er relevant i forhold til det her. Det er bare, så det ikke bliver noget rod. Jamen det kan man jo sagtens. I virkeligheden har vi jo ikke arbejdet vældig struktureret med hele aktivitetsområdet. Når jeg går ind på en, eller lige finde en forening, hvor jeg ved, der er noget på. Når jeg går ind på en forening og ser aktiviteterne, så er det jo muligt at tilpasse, altså de visninger, vi har her, de starter altid med åbne og de næste 30 dage, men det kan vi jo sådan set sagtens tilpasse, og du kan jo lave alle mulige filtreringer, som du selv vælger at putte på herinde. Altså hvis du søger på aktiviteter, så kan du jo få, så du, men hvis det du spørger til, det er om et væsentlighedskriterie. Ja, og der tænker jeg, at det faktisk kunne være rigtig interessant at lave bagud i stedet for fremadrettet. Eller begge dele. Sådan så, at nu hedder den jo næste, hvis du lige på, hvis man så lavede bagud, hvad er der sket? Prøv lige at klikke på den der igen. Den hvor der. Det var, man kunne se, hvor næste, så der stod måske tid, altså 7 dage tilbage, eller bagudrettet, 30 dage bagudrettet. For at man ikke fik alt med op, hvad der havde været, så man rent faktisk kunne få det aktuelle op. De visninger kan vi sagtens tilpasse. Du kan også lave din egen avancerede søgning og putte ind herop. Men det ville være federe, hvis alle havde det. Så man ikke, altså sådan, så man sagde, okay, hvad er der sket en måned tilbage? Ja, den der er standarden. Jeg ved ikke, hvorfor den anden var standard født med systemet, og det var jo fordi, de tænkte, det der ligger lige de kommende 7 dage, at de tænker, som er åbent, altså de ting, som man står og mangler og skal gøre, at det er det, der er det interessante. Men det kan sagtens lade sig gøre at tilpasse det. Det er da bare et spørgsmål om at komme med et ønske om, at det vil være bedre at se det på den her måde eller på den her måde. Men skal jeg så skrive det i foreningsservice, eller er det noget, du noterer nu? Jeg synes, vi skal notere det ind i vores testønske her. Bedre visning af aktiviteter.
Over. Ønskes. Lotte. Og så synes jeg, du skal specificere præcis, hvordan det er, du tænker, det skal være. Altså er det åbne eller lukkede, altså fuldførte eller åbne aktiviteter? Der skal helst ikke ligge noget åbent 7 dage bagud, kan man sige. Nej, men der har man jo også et selvansvar, ikke? Det er jo bare for at få det sorteret, så man ved, hvad der er sket, så man ikke behøver at se, hvad der er sket de sidste 800 år. Ja. Eller siden det her blev implementeret, ikke? Ja. Så altså også, man skal have fokus på at bruge forskellige udgangspunkter. Altså, så hvis vi siger, at i forhold til salg, så er der et produkt, lad os sige foreningsudvikling, det er et produkt her. Ja. Så vil man gerne vide, hvilke foreninger har jeg kontakt omkring foreningsudvikling, så vil man jo ikke gå ind på den enkelte forening og så begynde at kigge der. Så vil man tage udgangspunkt i produktet, og så se en liste over, hvem har jeg kontaktet, og så kan man sikkert også se en liste over, hvornår har jeg kontaktet dem, og hvad har jeg kontaktet dem med. Ja. Så jeg tror, at hvis man vælger udgangspunktet i forhold til det specifikke, man gerne vil se på, så bliver gruppen måske mindre vigtig, som der, hvor man finder sin info. Jeg kunne godt tænke mig, hvis I 3 landsdele ville committe sig til hver sit hjørne, og det giver i hvert fald mig, Martin, en tanke om, kunne det være et sted at starte for jer at sige, når vi snakker foreningsudviklingsforløb, så prøver vi at se, hvordan kunne vi, hvad skal der til for, at systemet understøtter salg af foreningsudviklingsforløb. Så laver I en prisliste, som indeholder foreningsudviklingsforløb, som den eneste vare, og så prøver jeg af på det og ser, hvordan hænger det så sammen, og hvordan kan man lave dashboards og overvågning af det, som man gerne vil se. Kunne det være en mulighed? Ja, det var i hvert fald sådan, jeg tænkte på vores indsats. Det var sådan case-baseret. Allerhelst noget, som er det, vi kaster os ud i forhold til salg her næste gang. Og så ligesom tage udgangspunkt i kendt stof, og se, hvad der sker, når vi stopper det ind, og hvad vi så kan få ud af det. Jeg synes også, det er godt, at vi er forskellige. At der er nogen, der har ønsker i forhold til økonomi og måske prislister og sådan nogle ting, og graver så lidt dybere ned i det, og nogen, der gerne vil kigge i forhold til virksomheder, graver sig ned i det, og nogen, der gerne vil i forhold til foreninger, graver sig ned i det, fordi så tror jeg, vi når hele paletten rundt. Ja. Er det Storstrømmen, der gerne vil kigge på virksomheder? Og det vil Storkøbenhavn også gerne. Men jeg kan fornemme, at vi er lidt 2 forskellige steder, måske i forhold til virksomheds... Ja, vi er jo ikke rigtig i gang endnu. Vi er blevet lidt inspireret af jer og jeres medarbejdermotion. Og det er egentlig det, vi sådan skal prøve at have ud over rampen nu. Har lige lavet en aftale med Næstved Kommune om at lave nogle idrætsdage for dem blandt andet. Og det er jo sådan noget som det, at der kunne være rart at have nemmere ved at komme til på en eller anden måde. Og så skriver Jim over til venstre, at det ønsker vi også. Var det i forhold til foreningsudviklingsforløbene? Nej, det var det med Lottes statistik ting, skulle jeg til at sige, med at kigge bagud i tiden. Ja, okay. Men altså, jeg tænker, at vi vil gerne tage virksomhedsdelen. Ja. Altså også fordi, jamen, vi er ude i at skal opsøge. Og så tror jeg måske, at Storkøbenhavn er et andet sted, men det kan Rebecca nok bedre svare på. De er nok længere i forløbet, som hun selv er inde på. Altså, ja, vi har en god håndfuld eksisterende kunder, men vi skal hele tiden opsøge, fordi ellers så går det i stå. Men jeg tror, vi gør det måske lidt mere struktureret med en, der foner ud. Så det kan være, at vi skal snakke sammen efterfølgende lige og finde ud af, hvor er I og hvor er vi, og hvad kunne give mening. Kan vi tage et hjørne af den, og jeg måske kan gøre det med eksisterende kunder og se, hvad giver mening her, og I kan gøre det med nye leads. Og jeg måske hellere vil kigge lidt på sådan noget som hit rate og sådan nogle ting, altså lidt længere nede i trakten, og I måske er oppe øverst i trakten, hvis det kan give et billede. Ja, men det tænker Rebecca, det kan vi godt køre med, altså fordi vi sidder jo selv og ringer ud, kan man sige, og ikke hyret et firma ind til at varetage den del, så det gør jo en forskel, som jeg ser det i hvert fald. Ja, det gør det. Jeg ringer kun ud, hvis jeg har et lead, altså nogen, der selv har henvendt sig, eller noget i den dur, ikke? Jeg ringer ikke kold canvas på den måde. Men det finder vi ud af, hvordan vi lige deler den kage.
Super. Så tænker jeg lige, Estrid Fyn, kunne det være noget med at kigge nærmere ind i prisliste og varedelen? Ja, det tænker jeg, det kan være det er relevant for os at gå ind og undersøge noget. Ja. Altså det andet, det vil jeg gerne lære noget af. Vi sælger ikke på den måde, som jeg kan høre, der gør i Storkøbenhavn og Storstrøm. Det er meget mere relationsopbygget salg, at vi kører med. Altså for de foreninger, vi kender til, og så sælger vi videre til dem, når vi har været i forbindelse med dem, eller de henvender sig selv igen, og selvfølgelig går vi videre til nye foreninger hele tiden, men det er på en helt anden måde, kan jeg bare mærke. Ja. Hvor vi er ikke nået dertil, hvor vi har det store behov for alle de andre ting endnu. Nej. Men det synes jeg er 3 gode startpunkter at tage, og så synes jeg ikke, vi behøver at bruge så vældig meget mere tid på det. Det vil sige, at jeg er trygge ved, at jeg indkalder. Jeg skal bare lige høre, om der er nogle dage, der er bedre end andre, eller tidspunkter, der er bedre end andre, i forhold til at lave sådan et fast tilbagevendende ugenligt statusmøde. Torsdag kunne for mit vedkommende være udmærket, det kunne også være andre dage. Jeg kan ikke sige nogen faste dage. Nej, okay. Nej, jeg tænker også, du byder ind, og så må vi se, hvordan det passer. Vi friholder onsdag som det er. Men jeg byder ind så med stribe, og det bliver formentlig en stribe torsdag. Og så ser vi, hvad erfaringer vi får ud af det, og I kommer tilbage med nogle erfaringer, nogle input på det, som I har testet. Og skriv det meget gerne ind, sådan at vi kan fastholde det i dokumentet her. I har skriveadgang alle sammen. Er det okay at gøre på den måde? Jeg skal bare lige høre, hvor ligger det der dokument henne? Jeg ved godt, du viste det i starten, men... Ja, men det tager vi da bare lige igen, så. Det må være for hende der, prinsesse Knud eller noget. Ja. Det ligger i... Vi har noget, der hedder grupperum. Og der er I med på den her testgruppe, CRM-salg-modul. Den skal være inde på jeres grupperum også. Okay. Og så ligger det der under åbne dokumenter. Yes, det er det eneste dokument, der er. Super. Yes. Hvis jeg lige må knytte en kommentar, inden vi lukker her, fordi at, jeg har det sådan lidt, det kan godt være, der er noget af det, vi ikke kommer rundt i, men hvis det er det, så tror jeg ikke, vi skal være så kede af det, fordi så er der ikke interesse for det, kan man sige. Hvis vi ikke automatisk kommer derhen, når vi klikker os rundt i det her, så er det ikke noget, som umiddelbart vil være relevant, tror jeg. Det tænker jeg, du har ret i. Det er den ene ting, og den anden ting er, at hvis man sidder og klikker rundt noget, og man synes, det er sindssygt besværligt, men at det godt kan lade sig gøre, så skal vi også se på, om det overhovedet har gang på jord, fordi at i en hverdag, så er det ikke de ting, der er besværlige, man får gjort. Det er rigtigt. Der skal det helst være intuitivt og lige til at hoppe rundt i, så om vi vælger kundeemner eller grupper eller sådan noget, det synes jeg afhænger fuldstændig af, hvad resultatet er, når man skal bruge det. Ja. Det er rigtigt. Jeg tænker også, det kan være værd lige at sige, at der findes også et servicemodul. Og det er jo tænkt på den situation, hvor man har foretaget et salg, og så har den der vaskemaskine, man har solgt, og så er der reparationer på det. Og servicemodul, det kan også mange ting, og der har vi altså blandet de fleste af tingene af her igen. Men det er jo der, hvor man, hvis man er en servicevirksomhed, kan lave opfølgning på salg. Altså er der noget, der skal ske bagefter, er der en reparation, er der nogle efterfølgende handlinger. Det kan man ligesom samle op på. Det er også samle det op på, hvilke produkter og artikler det handler om. Og jeg ved ikke, om det er relevant. Jeg har svært ved umiddelbart at forestille mig det, men I må rigtig gerne vide, at det er der, for det kan godt være, at der er nogle af de her produkter eller tjenesteydelser, som giver anledning til, at man kommer i, altså at der er noget, vi skal følge op med efterfølgende. Rigtig mange producerende virksomheder, de har det jo, og jeg ved ikke om, det kan også godt være, at et foreningsudviklingsforløb, at det i virkeligheden også har noget efterfølgende service eftersyn på en eller anden led. Det findes, men det er ikke det, vi undersøger nu, kan man sige. Det er bare til, så I ved det. Godt. Jamen så tror jeg, vi siger, nu skyder vi det her i gang, og jeg kalder jer ind til et ugeligt opfølgende møde, i hvert fald lige i forløbet her i ugerne i maj måned, og så ser vi, hvor langt vi er, og hvis vi kan få en kvalificeret indstilling klar til nogle besluttende forer, inden at vi skal til landstævne, så synes jeg, det kunne være rigtig, rigtig rart, og så se om ikke, at vi ender med at lukke det op til alle, der vil bruge det. Så tak for nu, og god arbejdslyst med det. Selv tak.